John Rawls, han er en amerikansk politisk filosof, og han har meget stor tiltro til friheden og det rationelle menneske, så mennesket godt selv kan finde ud af, hvad de skal gøre, hvad der er bedst for dem selv. Og han forsvarer velfærdsstaten i modsætning til Robert, som meget mere angriber velfærdsstaten. Han er også det, man kalder en kontraktteoretiker, og det betyder, at han mener, at et retfærdigt samfund skal bygges på principper for frie, lige og rationelle individer, som så nedsætter nogle regelsæt, som alle skal leve efter. Og han har også det her de her samfundsprincipper. Og det første er frihedsprincippet, og det betyder, at alle skal have samme rettigheder og friheder fra start, og alle skal fx vise stemmeret og ytringsfrihed og religionsfrihed. Så har vi differensprincippet. Det betyder, at social og økonomisk ulighed kun er retfærdigt, hvis samfundets svageste har de bedst mulige vilkår. Og mulighedsprincippet går ud på, at positioner og stillinger, der er åbne for alle, skal have lige muligheder for at opnås. I den her model bliver der vist 4 forskellige fiktive samfund, hvor man i S1 ser et samfund, hvor alle er lige. Og ifølge Rawls så er det her ikke det ideelle, da alle godt kunne være bedre stillet. Derimod så synes han, S3 er bedst, da de dårligt stillede, som er de lidt utydelige, den utydelige grønne, er bedst stillet her i forhold til alle de andre samfund. Ja, så Rawls han mener altså, at man i sin egen lykkes med, ligesom Robert. Men derimod så mener han altså, at ressourcerne de skal fokuseres mod de svageste. Så Rawls han mener altså, at staten den skal have mere indflydelse på samfundet. Så man kan sige, at han er mere socialistisk liberal orienteret end Robert er.